I dag så skal vi åbne en Mega Charizard XAX Ultra Premium Collection Box. Der er simpelthen 18 boosterpakker i og 1 coin, men lad os ikke spoil for meget. Lad os åbne den. Okay, vi skal lige have det her promokort op. Og der er de her 2 promokort i. Og der er super cool musemåtte med. Øj, den er flot. Han er også mønt. De plejer ikke at være metal, men det er den her simpelthen. Nu skal vi åbne nogle pakker. Der er 6 Journey Together, 4 Mega Evolution, 4 Destined Rivals og 4 Phantasmal Flames. Første pakke er en Journey Together. Lad os åbne en pakke. Skåret. Det er faktisk sjovt. Men jeg synes, at Lubat det er... Rockruff, det er faktisk en af mine yndlings-Pokémons. Og Coffin, den er mærkelig. Haha, haha. Lad os tage til Journey Together. Vi har heller ikke prøvet at åbne Journey, eller jo, det har vi jo lige gjort. Men vores kanal er stadig helt ny. Husk at hoppe ind og tjekke den ene video ud, vi har lagt ud. Det er faktisk vores første video, det er også virkelig fed. Der åbner vi flere Charizard-bokse. Okay. Journey igen. Pancham her, den sjove Pokémon. Men vi kommer faktisk også til at rejse lidt her på seneste. Så vi skal faktisk også til Japan. Det kommer vi selvfølgelig til at optage til jer. Så det var selvfølgelig pullet. Journey igen. Når vi er i Japan, så skal vi selvfølgelig i Pokémon Center, og det filmer vi selvfølgelig. Så husk at like og subscribe og hoppe ned og se den video, når jeg er i Japan. Det bliver mega fedt. Hov, det er en fed trainer. Oj. Lillis Krillafairy. Første pull. Næst sidste Journey. Swine, det er faktisk et nice kort. Kufant. Sprigatito. Slange. Hopsback. Klang. Slange igen. Mærkelig fugl. Det er godt. Hvad sker der? No. Hvad nu du? Let's go. Sidste Journey. Kom så med et pull mere, og vi har været heldige i Journey. Blackberry Train. Ikke nogen puls i den sidste Journey. Så er vi videre til Destined Rivals. Der er faktisk nogle virkelig fede kort i Destined Rivals, synes vi i hvert fald. Men vi håber, at vi trækker sig et mega fedt Trainer Mew card. Det ser sindssygt ud. Altså, hvis vi trækker det, så er vi de mest heldige i verden. Det her, det var vores pull. Næste Destined Rivals. Men hvad er det her? Også Destined Rivals, ja. Men hvor mange pakker er der tilbage? Det ved jeg faktisk ikke engang. Det kan jeg lige se på lige om lidt. Det er fedt. Det er et pull. Nice. Også et fedt pull. Næste Destined Rivals. Det er ret fedt artwork på den her serie. Fordi vi elsker faktisk også Destined Rivals. Vi synes, det er mega fedt at åbne Pokémon
og Destined Rivals. Okay, spændingen begynder lige så snart. Go! Sidste Destined Rivals. Det her det er den sidste Destined Rivals. Vi håber virkelig på et pull. Det vil gøre os virkelig glade. For nu er kun sådan noget 8 pakker tilbage. Men 8 pakker, det er jo mange. Gyarados. Men alligevel, jeg elsker Gyarados. Så nu er vi gået videre til Mega Evolution. Vi har opnået mest Mega Evolution. Og der er nogle virkelig få pulls i Mega Evolution. Synes vi i hvert fald. Og kortene, de er også bare sådan nice. Vi har faktisk alle de her kort. Næste Mega Evolution. Graveyard. Det er den næste Mega Evolution. Og vi elsker faktisk Mega Evolution. Vi har fået virkelig mange pulls i dem. For inden vi startede på den her kanal, så åbnede vi 2 Mega Evolution bokse. Guld, Latias, ligner det. Det ligner, at det er guld. Næste Mega Evolution. Næst sidste Mega Evolution. Spoink. Det er et sjovt navn. Subtle. Vi samler faktisk på Subtle og Inteleon. Nice. Shuggle. Subtle og Shuggle. Risky Ruins. Er det her seriøst pull? Sidste Mega Evolution. Sidste Mega Evolution. Fordi jeg elsker Mega Evolution, fordi det er så nice. Fordi det er jo mega. Fordi det hedder Mega Evolution. Ninetales. Subtle. Igen. Det er fedt. Nej, no way. Der er no way. Phantasmal Flames, og vi håber på Charizards. Første Phantasmal Flames. Vi elsker Phantasmal Flames. Vi har faktisk nogle mega fede pulls. Vi har så et mega fedt Lopunny, og så har vi så et Charizard. Og så har vi også en af de bedste. Man kan få det people. What? Der er no way. Wiggly Tough. No way. En af de fedeste full arts i hele den her sag. Det er jo sindssygt. Nej. Wiggly Tough. What? Phantasmal Flames igen med Charizard på billedet. Woo! Vi har så et mega fedt Vulpix. Det fik vi faktisk også i Mega Evolution. Men vores Piplup, det er på niveau med det der. Det er jo et sindssygt godt kort, tak. Okay, hjælper. Altid noget. Hvad sker? What? Næst sidste pakke er en Phantasmal Flames. Swinoop med Kui. Nice. Jeg håber virkelig, vi får et pull for i den næste sidste pakke. I hele boksen. Det her det er den sidste pakke. Det er spændende. For om lidt så har vi åbnet en hel boks. Seal. Gloom, det er et sjovt kort. Med Phantasmal Flames er en af vores yndlingspakker. Nej! Vi fik 9 pulls med promokort. Det har været mega fedt at åbne den her boks. Tak fordi I kan åbne med mig. Husk at like og subscribe. Skriv noget i kommentaren, hvad der var jeres yndlingspull. Hej hej!